Så skal der også være plads til. Nå. Jeg har jo været her temmelig længe, så du kan se for min bedste veninde. Så kunne jeg være her timevis. Ej, hvor er du sød. Den dør, den har bare åbnet så mange gange. De tænker, what? Er hende der pigen skør? Hun bare har siddet her så lang tid. Ej, skat. Ej, men for dig, hvad gør jeg ikke selvfølgelig? Ej, vi kan være en anden bedste veninde jo. Det er sandt. Hjerteveninder. Ja. Glæder. Ja. Så. Nå, men... Går det ellers godt? Ja, det går rigtig fint. Glæder du dig til i dag? Er du sindssyg? Ja, det kan du tro. Jeg glæder mig til. Ej, hvad sker der nu? Skat, det er første gang, jeg ser dig med neglelok på. Ej, hold op med det der. Hvad skal jeg gøre? Altså, jeg har fået det i gave. Så hvorfor ikke tage det på, ellers ligger det bare på sminkebordet og rådner? Jeg synes, det er rigtig flot. Nå, og din armbånd, ikke? Og øring, guldøring. Ej, det er virkelig flot, skat. Ej, du skulle da nedtale. Du er da lige så smuk. Prøv at se dine øjenvipper. Man skulle tro, de er kunstige, så langt flotte er de. Nej, og de er sminke, ikke kunstige, skat. og din flotte ørering. Tak, hvor er du Så du skulle da nedtale. Ej, hvor er du dejlig, skat. Ej, lige mod, skat. Jamen, mor. Dig og den mor. Nu vil jeg ikke høre mere. Jamen, mor. Skulle du hellere giftes en dag? Undskyld, skat. Jeg bliver så sur, men det irriterer mig. Og jeg forstår godt, det går der på. Men mig og Kay, vi har aftalt. Så kan vi først tage til fisketåret. Så kan den mor få sin vilje. Så derefter tager vi til Strøget. Kay kender en god Hongkong-restaurant, hvor vi kan spise. Så derefter kan vi altid lægge nye planer for dagen. Okay, skat? Okay, skat. Super. Yes, hvor er jeg glad med. Det skal nok blive sjovt. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Glæder mig. Ja. Men jeg har også en anden ting, jeg vil sige til dig. Ej, se, han kommer. Ej, ved du hvad, hun er sgu bare for hot. Det er fint. Prøv at se, hun er rigtig shined op. Hun er bare for lækker. Ja. Hvad skulle jeg nok sige? Okay, ved du hvad, skat? Du fortjener et dejligt, stort og kærligt, varmt kram. Er du med? Nej, vi skal alle sammen i fælleskram og en fælles sang. Ej, det skader dig ikke, at du også er med. Kom on, Teresa. Kom. Vi er seje, vi er rå, og skal alle skulle forstå. Way! Haha, sådan skal det være. Ja. Kom. La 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 la. Jeg har glædet mig til i dag. Ved du hvad, Kay? Det undrer mig, at du først dukker op nu. Hvordan kan det være? Ved du hvad? Hold kæft, mand. Hvorfor skal jeg komme, altså? Når jeg alligevel kan ikke stå der på jer. I har sagt til min søde kærester, der hedder Gustav, at det var utro i søndags. Hvordan kan det være? Fuck, hvor er jeg klam, altså. Jeg tror, I var mine rigtige veninder. Hvordan kan det være? I er virkelig klam at høre på. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Hej, skat. Det er ikke mig. Hvad laver du? Wallah, jeg tænker stadig over den ubehagelige dag, vi havde med Kay i dag på skolen. Ja, jeg sidder bare på mit skrivebord og stadig tænker over det. Jeg havde ikke forventet, at min bedste veninde skulle sige de ubehagelige ord. Jeg kan stadig ikke komme over det. Nej, vel? Det samme tænker jeg. Jeg ved næsten ikke. Men altså, jeg kender intet til det her sladder med Kays utroskab. Kender du noget til det? Okay. Hvis det hverken er dig eller mig, nu sad du med ryggen til her mandags, da Kay fortalte om hendes utroskab i klasseværelsen. Så sad Melissa i hjørnet og havde åbne øjne, hvis man kan sige det. Hun lyttede stadig til, hvad vi sagde. Så jeg tror, det kun kan være hende, der står bag det her sladder.
Jamen, du stod også med ryggen til. Her. Har du nogle gode råd til, hvad vi kan gøre? Okay. Jeg bliver selvfølgelig meget ked af det. Ja. Men ej, ved du hvad, jeg har faktisk en god idé. Nej. Men jeg tror, at det bliver en svær udfordring for mig. Men jeg tror, at jeg ringer til hende. Og så fortæller hende. Men jeg tror, at lige først jeg tager en times tid. Så jeg kan tænke over, hvad jeg skal sige, og hvad jeg ikke skal sige. For du kender Kay. Jeg kan stadig ikke komme over de ord. Og du ved, vores bedste veninde. Ordene, de vælter ud af munden på hende. Den eneste, der bliver ked af det derefter, det er hende selv. Men hun har også gjort sin bedste veninde ked af det. Skal lade være med at græde og holde op med det, for du gør også meget ked af det. Nej, der er ingen grund til, at du sidder mellem 4 væg, og jeg sidder alene her mellem 4 væg. Og tårerne bare triller ned af vores kinder. Det kan da ikke være rigtig, skat. Hold op med det. Det bliver en svær udfordring for mig. Men vi må håbe, at min telefon er tændt. Og hun tager den. Det er nok det vigtigste. Så må vi fortælle hende først og fremmest, hvordan vores dag har været i dag. Hverken du eller jeg kan komme over det. Så det er sgu ikke sjovt. Men skat, jeg tager mig en lille times tid, for at lige notere ned, hvad jeg skal sige. Og ikke skal sige. Og hvis du har nogle gode råd, så sms'er du bare til mig. Min mors telefon er ved siden af mig, så jeg ringer bare fra hendes telefon. Så du sms'er bare. Og jeg giver dig svar angående, hvad hun sagde sådan noget. Skal vi sige det, skat? Nej. Ved du hvad, jeg er blevet så tøj i halsen, at jeg dårligt nok kan tale. Jeg er så træt af det her. Selv vandet løber ud over mig, altså. Kay. Det kan ikke være rigtigt. 3 hjerteveninder, vi skal slås med den her store kamp. Ved du hvad, vi er voksne kvinder. Vi må tage os sammen. Dem, der laver noget, lærer noget. Kay gør det ikke, så må vi 2 kraftedeme gøre det. Det er den eneste måde. Skat, og nu op med at græde. Jeg bliver så ked af det og høre på dig. Please. Vi må stå hånd om hånd. Vi kan dele vores sorg og glæder, og det skal vi fortsat gøre. Vi snakkes ved, okay, Tønner? Bye. Det er min far. Tak. Hvad for det kom? Jeg er glad for os. Ja, det er meget skat. The morning cold and raining, dark before the dawn could come. How long in twilight waiting, longing for the rising sun. You came like crashing thunder, breaking through these walls of stone. You came with wide-eyed wonder into all this great unknown.
so amazing. You shine like the stars. You're so amazing. The beauty